video i dag, skal vi lave bottle flips. Og vi har Arduli, Edis med. Edis med, og Jeppe med. Jeppe K. Og du får ikke shout-out. Shout-out. Nej. Jeppe K. Vi skal lave bottle flips i dag. Ja, hvis I ikke har Det er jo fedt nok. Jesper, kom lige ind til det. Vi starter med den standard nemme. Nu her. Nu skal vi lave cap, låg, for cap, lock, låg, hej, per, ulla, der, lige. Nemt. 20 in a row. First try. I dag skal vi lave det mest skateboard nogensinde. Nemt. Skal vi lave det on the terrasse. Vi læser en flip, og de to andre gider også stå der. Og vi har lidt nøje på, for der er en altan lige under os, men det er bra. Det er land. Jeg siger det. Nu skal vi lave en konkurrence, en kamp. Jeg står derovre, og så skal derovre. Derovre! Så skal jeg ramme den her side af bordet. Man kan se strøg her. Og hvis jeg rammer bottle flipper på den side, så får jeg point om at spille det 3. Og 2 point. Cameraman, ja, 2 point. Jeg starter. 3, 2, 1, go! Beast mode. Så sætter vi noget beast musik ind. Ja. Og hans bottle flip talte ikke. Det var på hans egen side. 1-0! Nej! Brutalt. 2! Eller andet 0. Og det er jævligt godt kendt nu. Så er det lidt godt. 2, 1, hvor er det vildt! Nej. Hvor min er nu værdig? Kan ikke komme tilbage. Nu står den 2-1. Hvis den kapper den og rammer, så har han vundet. Men det er bare meget svært. Og jeg lige prøver kappen. Så jeg prøver kappen. Det er fug. Det er like to move it. Sidste bottle flip for i dag. Vi ender ud med en skraldeflipper. Iskold.